Halløj, og velkommen til. Det er ikke Fortnite, det her. Det kan I da godt se. Det er sådan, at jeg har uploadet meget Fortnite. Og jeg elsker stadig spillet, jeg kommer stadig til at uploade det. Meget, altså som den hovedserien, kan man sige, hovedting at uploade på kanalen. Men jeg tænkte at variere lidt en gang imellem, og så er det sådan, at mig og en masse inden fra den tidligere Pondus-server, vi sad og spillede noget Pixelmon, og det tænkte jeg, det er faktisk meget hyggeligt. Fordi jeg er kæmpe Pokémon-nørd. Men Pokémon, det er nok ikke noget, som du har den sådan store seerbase af kanalen her. Men Minecraft kunne jeg tænke jer, at det var der nok nogen, der ville se. Så jeg tænkte, Pixelmon, og fik upload det. Og så se, om det er noget, I gider se. Hvis det ikke er noget, I gider se, så kan jeg altid lade være igen. Men jeg tænkte, det skadede ikke. Og det betyder ikke, at jeg ikke kommer Fortnite på kanalen, for det gør der. Det er stadig det, jeg helst vil spille. Men nu tænker jeg, at nu prøver vi lige noget andet. Så I får en masse clips af... Ja, mig der fanger lidt Pokémon og hvor valgten starter og sådan lidt forskellige ting. Vi var ind på en anden server først. En dansk server. Men da engang vi var 8 derinde, så kunne den ikke holde til mere, så den crashede hele tiden. Så fandt vi en engelsk server, som hedder eller andet med Miner GG eller sådan noget, som vi sidder inde på nu. Og jeg sidder så, eller den base her, den har jeg ikke rigtig kaldt en base, for det er ikke noget hus eller noget, men det bygger vi på et tidspunkt. Man har et meget lille område, som jeg har claimet sammen med Isco. Så har vi fundet lidt ting og sager. Nogle angreb og nogle bær og sådan ting, som vi kan lave Pokeballs. Så det var sådan starten. Og så tænker jeg, at jeg skal have lavet et hold med nogle bedre Pokémoner. Og så jeg tror jeg også, der er sådan nogle gyms, man kan besejre og sådan nogle ting. Så vi må lige se, hvad det bliver til, hvor langt den her serie bliver. Men jeg tænker, at der kommer nok for nogle episoder af det, og så må vi se. Når folk ikke gider at se det mere, så folk ikke gider at spille herinde mere, så gider jeg heller ikke. Og vi må se, hvor langt det bliver. Men jeg håber da, at I har lyst til at se med. GG. Der står no lag. Den tager. Så den tager. Har alle... Ja, det var det, jeg lige skulle spørge om. Det er play.miner.gg. Så skal jeg jo vælge min Pokémon igen. Og så, ja. kan du få din frø, Isco. Jeg skal ikke have min frø. Jeg vil have min Twico. Nå, så tager jeg Cyntaquil. Det er min nu. Okay, jeg prøver noget helt andet, jeg tager det den der. Det synes jeg, der er et årligt stil. Og man fik også Pokéballs alt muligt nu. Vældig. Har I også fået jeres starter Pokémon sådan i den der omvendte farve? Hva? Og de starter level 10. Ja. Og vi får running shoes på, det samme. Er der shiny Pokémoner? Shiny Pokémon, er det start Pokémon? Så skal jeg tænke mig om, skal jeg finde en, der er god i shiny? Hvorfor finder jeg god? Nu er min Turtwig jo en wannabe Squirtle. Og den er level 10 til at starte med. Den er pink. Nej, hvad er det her for noget? Nej, det er sgu da mega fejl. Så skal jeg have modklip. Jeg skal have modklip. Jeg tror, Mille... Oh my god. Hvem skal fejle, eller hvad? Nej, det tror jeg ikke. Det var måske meget godt, jeg gjorde det. Nej, så kom. Åh, hvem har en ule? Det har jeg. Det er min. Det er jo mega nice. Den er fed. Jeg har den der. Hvad har jeg? Running shoes, skal de bare på? På der er en tavle her. Man må ikke lade nogen AFK-maskiner. Bare lige. Jeg hader katte. Hvorfor tog du sådan en kat? Man må ikke abuse herinde, Isco. Så Isco, du må ikke gøre med? Hvad? Man må ikke stjæle kønne. Du må ikke advertise herinde, du må ikke bruge kønne. For helvede, så skal jeg finde på et andet navn. Du må heller ikke bruge X-ray mummy. Hvad? Du må heller ikke flyhacke, Beduna. Må jeg heller... Så vi må ikke reklamere for serveren, eller det? Hvorfor spiller vi herinde, så hvis vi ikke må snyde, hvad sker? Jeg bruger altså X-ray, jeg er ligeglad. Og jeg vil gerne skifte starter, den her, den er grim. Du må ikke skifte større end 25x25. Men du, den der skal da mega sød, prøv at se den ansigt. Jeg troede, den var grøn, og den havde sådan en hætte på. Jamen det er fordi alle sammen, de er shiny, så de ser anderledes ud. Sådan. Jeg vil ikke have en rød Pokémon. Altså, jeg har en pink Pokémon, Beduna, prøv at se den. Hvor er din anden? Nej, Revan, skal du se en pink Pokémon? Den er laksefarvet. Den er pink. Prøv at se, hvor sø. Hold da fast, den er sød. Men modkip har jo ikke skiftet farve, har den? Jo, den plejer at være helt blå. Er den ikke også helt blå, den der? Den er sgu, den er da lilla. Den er da blå. Okay, jeg tager til mor. Den er da lilla. Den er så blå som din ene side af dit 3D-glas. Den er hallo, wow. Isco. Isco, er den ikke lilla, den her? Ja, tak. Nej! The pink boy. Din er sådan lilla lyserød. Ja. Jeg fandt et bær. Fuck, den skadede meget. Ja. Nå, jeg skal hen og heal. Den går bare ud.
Der var Charmanders halo ved at gå ud i det gamle Pokémon. Det allerførste, ja. Jeg kan stadig ikke finde sted at hele. Det kan heller ikke. Det var da godt. Den er da grim, den der. Jeg vil have den. Jeg bliver nødt til at fange den. Warpoke. Der ligger bare random ting alle mulige steder. Ja. Kæmpe nice. Når jeg lå inde i Biduna, det lød fræk. Hej. Hvad så? Jeg har fået en dudu i level 25. Han er skrald, kan jeg fortælle dig. Men yes. Hvordan går man ind i sin... Jeg fik da sådan en Pokémon. Jeg ved nok. Pokémon-ting. Sagde han. Og det lød bare... Så har vi fået nogle Pokéballs. Jeg har fået Pokéballs, yes. Jeg fik ikke nogen Pokémon. Går man ind i sin inventory? Har I regnet den ud nu? Hvad for noget? Inventory fra E. Du kan også bare bruge piltasterne til at bestemme, hvilken en du kaster ud. Dem du har valgt. Det er jo lige præcis det, jeg spurgte om. Prøv lige at se den der, Kølle. Nå, jeg kan ikke... Den kan jeg fortælle dig, at den er rigtig dårlig. Det er ligegyldigt, det er okay. Den er vildt fed. Hvis ikke mobber isbord... Den er her er cute, det er rent nok. Jeg kan også spille lidt cute på. Det gælder mig, fordi cute, der er faktisk en kobra lige her. Det er faktisk en slange. Kan du læse navnet bagfra? Er det en kobra? Nej, det er en slange. Det er en snake, men altså... Det er jo ligegyldigt, det er jo det tætteste... Nej, der er... Dens udvikling er det tætteste på en kobra. Ja, den hedder også kobra bagfra. Se, jeg spiller ud til hatten. Der kommer en strus bag dig. Det er mig. Hvor er det så døbet? Hvad er det en strus, mand? Hvorfor har du strus med to hoveder? Kan du lige vente her, jeg skal til spawn og... Hvad fanden sker der? Hvad er det? Nej, jeg har kun den der skide kat. Jeg skal have den. Hvad er det en strus ved at vote? De to første sider, kan jeg så fortælle. Isko, prøv at komme her. Isko. Jeg har fundet en masterball på jorden her. Jeg vil også have en masterball. Det er ikke en masterball, det er noget item. Jamen, jeg fik et angreb. Jeg kan ikke... Og alle efter hvilken bold det er, jo bedre er det, du får i den. En af mine tastaturknapper er faldet af. Jeg skal lige have den på igen. Sådan. Hvorfor er der ikke nogen Pokémon så ude? Hvor står... Kæft, jeg har snart vundet over det hele nu. Ja, jeg kommer ikke til det. Rundt, der er ikke nogen Pokémons. I skulle komme her. Det er også forfærdeligt, det her. TP til mig. Hvor er du henne? Ja, TP til mig. Der er loot. Mange of Fusion Ja, der er loot lige her. Hvorfor der er nu? Det der er loot lige her. What the hell? Jeg fik Waterfall, det tror jeg godt. Ja, det er faktisk... Ja, Waterfall, det er okay. Og det kunne jeg faktisk... Kan alle åbne den her? Har du det hele nu? Skal man gå ud og ind, eller hvad? Nej, du får det bare. Og så skal du bare gå til crates. Kølle. Ja. Jeg tænker, give dyrt. Er den god? Den er lort. Nej, den er hyggelig. Lort. Den er skrald. Hvilken type Pokémon er det der? Hvad med en... Jeg kan læse den her slagfil. Det er sådan en tyk ting, der hedder en kage et eller andet. Ja, hvordan staver du det? Kamink eller et eller andet mærkeligt i den stil. Kabink. Ja, sikkert. Det er sådan en tyk rund ting. Som svæver. Ja. Ja, den er ikke god. Den har ingen udvikling eller noget som helst. Den er kælig. Helt. Ja. Nej, han har klæmet det. Nej, Lavitar. Kom så. Au. Mister man sin ting, hvis man dør? Højst sandsynligt, ja. Du kan bare skrive slash back, så også får du... Pokémoner. Alle Pokémonerne. Ja, alt. Du skal faktisk lave en helt... Du mister faktisk din konto. Fuck, hvor fedt. Jeg skal ind og købe en ny konto hos Minecraft. Hos Mojang, det er faktisk ret fedt. Jeg kan godt lide det. Jeg tror på jer. Så vil du ikke... Så ved du, at du bare skal have lov med at dø, jo. Så. Jeg er lige du er faktisk nødt til at gå ud og købe en ny computer. Ja. Ja. Det skal være hos Rigan. Skal man også have en ny computer, hvis man dør? Mm. Ja. Og en ny mus og tastatur og skærm, eller hvad? Helt ja, alt. Helt ordentligt. Og så skal du turnere det, du har til Pondus-medlemmerne. Jeg tror, alle har bedre end mig. Amen. Jeg har ikke noget headset, så det kan godt være, at... du bruger det. Jeg synes, den er sød. Ej, min Pokémon udvikler sig. Kæmpe heat. Yay! Der er Pink Boy is evolving. Og den står inde i mig. Okay. Jeg vil fange det her for, fordi jeg har den eneste måde på. Min ildhest er bedst. Det er latteriet. Jeg kan ikke være dårlig. Hvad med Voltorb? Gynne, der findes åbenbart ikke nogen gode Pokémon. Ikke sådan vanvittigt, altså de er jo, men det er ikke sådan vanvittigt gode. Nej.
Er der nogen, der har fundet nogle gode... Hallo? Hej. Hej, venner. Hej. Hej, okay. Hej. Man skal lade være med at sige hej, venner. Det er ikke kæd. Ja, fordi så går folk og tror, vi er venner, helt ærligt. Ja, præcis. Folk skal fandme ikke tro, jeg er venner med jer. Nej, hvad fanden er det for noget? Hvad så? TP. Skal vi bare skrive TP, og så isk? TPA. TPA. Det er nok derfor. Så du forlader mig nu, køn, eller hvad? Ja. Jeg skal have en masterboard. Nå. Kønne, vi skal have fundet et hjem, fordi jeg har snart ikke mere plads. Det skal jeg, ja. Vi skal snart have vores kollektiv. Hvad ja, skal hvor skal vi bo? Jeg har fundet vores kollektiv, ja. Der er folk, der bor herude også. Jeg har fundet en ø, hvor vi kan være, hvis der er. Er der masser af meget plads, er der? Den er mega skrald, den her Pokémon. Der skulle være rigeligt med plads til os alle sammen her. TPA. Åh, for fanden. Kønne, jeg bruger din hjælp. Hvem skal jeg TPA til? Krilla. Kønne? Ja, han bare Krilla. Hvorfor står der par? Krille. Hvor der står par på en af dem. Kom så, Krille. Der er no teleport request for you to accept. Okay. Du skal trykke ned i chatten på accept. Jeg trykker på accept. Og så bliver jeg smidt ud. Kick for spamming, tak skal jeg. Wow! Det er selvfølgelig unlucky. Okay, Krille, skal vi lave noget sammen? Hva? Uflemse! Sådan! Ja, det kan vi godt. Det er en fræk byrde. Kan I ikke bare claim her? Jamen, er vi enige? Du claimer bare løs. Ja, nu løber han. Hvad laver han? Han vil have en leje. Du må kun... Det var 25 du må tage. Det klarer vi nok. Ja, det er godt her. Det kan du godt. Tag ham. Jeg ved ikke, hvor stort du går. Kom da, Flemming. Jeg har kaldt den svampi. Smart. Jeg tror, du skal kalde den høj på svampi. Den er så genialt. Vi kan nu se der. Jeg har en anden udgave af den. Jeg har også svampi. Hej lige, halløj. Halløj. Man ved bare, hvad der sker, når der er to, der joiner på en gang. Ja. Og det er andre så alt. Hej. Eller... Så er det præcis, hvad man skal, Elisko. Selv det er den forkerte. Men hvad? Hvordan slår man autojump fra? Det... Jeg har et lille område nu. Grav her nu. Der er klemet, og det er der ikke. Det er der. Ja, nu har jeg klemet noget, ja. Eller, hvor stort et område har du klemet? Jamen, her, sådan herfra. Du skal bare, du skal så, sætte den i hver hjørne. Ja, og så hertil. Det er fint. Go, Flemse! Jamen, hvordan gør man det? Slash trust, og så min navn. Slash home. Slash home. Ah, okay. Wow, det er fedt, det her sted, jeg har nu, mand. Perfekt, så har jeg plads i min inventory igen. Så når der er guld og glowstone, så har man claimet? Ja. Ja. Okay. Og hvis du har en pin i hånden og højreklikker, så kunne du se, hvad du har claimet. Kan jeg sætte en eller anden blok i hver vores hjørne? Ja. Jo. Og så... Ja. Okay. den beholder jeg. Yes. Vi kan lige tjekke. Så godt at hilse på min nye nabo. Så har jeg waterfall. Ja. Må jeg låne den? Thank you. Ja, bare du husker, skal vi lave en fælles kiste til alle de der ting? Eller? Det kan vi godt. Nå, jeg HM skal godt være i... HM kan bruges én gang, ikke? Hvad? Jo, TM kan bruge, det kan hun bruge én gang, jo. Vi kan godt lave en fælles kiste. Nu er Miel Dejla begyndt at bygge hus, eller noget? Så må du bygge det større. Ja, det er ikke fedt. Det er meget fedt. Det er penthouse helt ud til vandet. Du skal lige lave et pundus 12-mandstårn V2. Den. Nej, vent nu. Hvad er det for noget clickbait? Det var en lagfri server, hvad? No ej. Lag. Ej, det er ikke lige så slemt som den anden. Nej, det var overhovedet ikke. Det var altså voldsomt. Regner det ikke ind mere, hvor det er fantastisk. Det står noget stænger her. Jeg ved ikke lige, hvad du snakker om. Nej, jeg har jo prøvet tag på mit hus, jo. Det giver mening. Lock it. So much. Hvad? Hvor er Katrine? Er hun gået? Det var hashtag. Nej, jeg er lige her. Har du claimet den her lille ø herovre? Ja, den var for lille, men jeg fandt et andet sted. Så tager jeg lige noget, det sand, der var herovre. Eller hvordan laver man en ovn? Nå jo. Wow. Welcome to Minecraft 101 with Mumi. Hvordan får man... Kan man godt finde kul også og sådan noget? Ja. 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 Du kan også finde jern. Du kan også finde... Og guld og diamanter. Du kan også finde diamonds. Er det bare Minecraft om igen, det her? Jeg har fundet safir. Der er Pokémon. Der er Pokémon også. Hvad havde du regnet med? Du er spiller. Jeg ved ikke noget. Mumi, der er ikke nogen, der hvilket spil er du inde i, altså? Jo, jeg har masser af kul. Jeg ved det ikke, Roblox tror jeg, jeg spiller. Ja, det er også ret meget det samme. Findes det stadigvæk? Jeg tænker, væggen kommer til at være her, ikke?
Ja, okay, sæt den ind. Ja, jeg ved ikke, hvad skal man gå i gang med? Ja, så sæt den, ja. Sæt den her på den her blok. Ja. Altså, rent nu midt i Minecraft, hvad du gør som det første? Du går ned og graver efter diamonds. Jeg vil ikke have diamonds. Jo, det er du skal have diamonds. Du vil have diamonds. Jeg ved, så bruger den. Jeg kan godt give dem til jer, når jeg finder dem. Okay, okay, det er bare give dem til mig, Mubu. Okay, så jeg skal lige se, om jeg kan se noget af mine overfor kølene. Hvad skete der? Hvorfor kan jeg ikke fange den her dumme en? Fik du den? Så går jeg. Nej, nu går jeg med vej. Du skal bare kæle lidt for den, kølene. Ja, du får godt fanges. Jeg gider den ikke. Jeg gider slet ikke at have den nu. Oh my god. Min skovle er guld. Hvem var det, der sagde det der? Oh my god. Den kæde var bare ikke lige fange den her. Jeg har lavet en amethyst pickaxe. Den er lige så god som jern. Hvorfor kan jeg grief alle folk? Fordi du har trustet den, vel? Har alle bare trustet Mumi? Det er sgu da en dårlig ting. Så fange, jeg går nok din Pokémon. Nu skal jeg hernede. Hvem er hernede og mine? Det er Ravenous. Se lige, jeg har fået en achievement. Alle sammen, kig på Mumi. Åh. Uha. Sådan. Har man noget at bruge våben til her i? Sådan en svær? Nej. Nej. Hvor løber vi hen? Nej. Samme rustning. Altså, det var det, der ændrede på mine settings. Jeg kan overhovedet ikke sige noget. Hvad er sætten min fakke? Hvor er det der? Mm. Hvordan kan man flyve? Hvordan kan man flyve på sin Pokémon? Den skal have fly, tror jeg. Den skal have fly. Nej, det... Det tror jeg ikke. Nej. Det skal den ikke. Du det skal bare være... Det er kun nogle specielle, nogen man kan flyve på. Ja, det er ikke alle. Kan jeg ikke flyve på den der måde? Jeg tror ikke, du kan flyve på månen, nej. Hvorfor er det, hun har sagt det inden? Fordi det kunne vi jo ikke vide. Jamen, nu har jeg sådan en klam måge. Jeg troede, du godt kunne lide mågen. Det tror jeg også. Nej, nu sidder den på dit hus. Katrine, den sidder på dit hus og skyder. Det er okay. Jeg har ikke noget imod måger. Jeg glæder at vise Beduna, min hjemme. Beduna. Beduna. Min nabo. Du skal lige se min hat. Se min hat. Wow. Jeg troede, jeg var din nabo. Meget flot. Jeg rundt omkring, tænker jeg. Skal du se min nye Pokémon? Jeg troede, jeg var din nabo. Pokémon. Det er du også, Katrine. Du er derovre nabo. Åh, nej. Derovre nabo. Okay. Fedt, altså. Den står og prutter dig i hovedet. Så er du også derovre nabo. Den er mega flot. Det er ikke okay. Man kigger op i den skørt. Nej, det skal du ikke gøre. Hold op. Hold op. Hold op til 4. Det må være... Det er vejen frem. Du gør det godt som hjemmegående husmor, Isko. Jeg ved ikke, hvad bruger jeg de her ting til? Hvad kan jeg lave nu? Den er virkelig lille. Nej, nu har jeg fundet en anden smil. Jeg har bare kaldt den Koba, fordi den er så lille. Hvor skulle du løbe henne af? Hvad for nogle balls vil du helst have? Hvad for nogle kugler vil du gerne have? Big blue balls. Hvad er de her? Fine. Der var kun én gul klar. Sidst hvis vi lavede pixelmon, ikke? Ja. Så brugte I computeren, de har lavet. Og du vil gerne lave ultraballs? Ja, det tænker vi skal måske i den her vi skal måske have de der applecorns i fælles kiste også. Det er der. Du bare har 6 af hver. Nej, jeg skal bruge dobbelt så mange af de her sorte. Så skal ikke bare lave et helt række med det. Ja, skal vi have op på Pokémon Adventure med de 5 Pokéballs vi har? Ja, det er fint. Skal vi ud og drage ud på livets vej? Ja. Det var det fra den her video. Den første video er forhåbentlig en del, nu må vi se. Jeg undskylder lidt for, at det måske var sådan lidt et kaotisk video, fordi der var rigtig mange i samme opkald. På et tidspunkt sad vi omkring 10 mennesker i samme opkald, så det var sådan lidt kaotisk. Og nogle gange, hvis jeg sidder og snakker med f.eks. Iskum eller andet, så er der nogen, der snakker i baggrunden. Fordi jeg føler, at nu var det lige første gang, vi skulle ind i det alle sammen. Så jeg ikke lyst til bare sådan at gå i et opkald separat allerede. Men fremover så bliver det nok sådan, at jeg så spiller lidt enkelt, enten lidt selv måske, eller måske med Isko, fordi det har med at lave en lille base med, eller nogle af de andre, men ikke lige så mange på en gang, for det kan godt blive lidt kaotisk. Men hvis jeg vil så se mere af det her i fremtiden, så smid videoen en like og abonner på kanalen, og eventuelt få en kommentar. Det gør, I har en idé til, hvad nogle af mine Pokémon'er skal hedde. Det er ikke alt sammen, jeg kommer til at bruge for evigt.
Når man kunne se i videoen, så fangede jeg den der følelse, fik den mega lille, det synes jeg var helt vildt sjovt. Men min starter regnede der med at bruge. Så hvis jeg har nogle idéer til navne, eller... Altså, jeg ved meget om Pokémon, men jeg ved ikke meget om Pixelmon. Så hvis der er nogle ting, der godt at craft, det kan være nogle bestemte items, jeg ved det ikke. Altså, så meget styr har jeg ikke på det. Så må I lige lægge en kommentar, det kan være nogen af jer, der ved det. Men indtil næste gang, så hej hej!